Ofte arbejder medarbejdere flere forskellige steder i virksomheden og på tværs af virksomhedens selskaber og organisationer med de samme billeder og tekster. Hvis der kommer ændringer til disse, som f.eks. et nyt produktbillede, skal dette ændres manuelt i de forskellige afdelinger, regioner og lande. Her sidder Peter og skal ændre billeder og tekster alle steder, hvor disse anvendes. Han skal åbne InDesign og foretage ændringerne. Han skal åbne alle PowerPoint og Word-dokumenter, hvor billedet og teksten anvendes. Og så skal Peter også logge på CMS-systemet og ændre billedet og teksten på hver enkelt website og på hver enkelt sprog. Egentlig har Peter ikke tid til at ændre billedet og teksten så mange steder, for han har mange andre opgaver. Så han laver det hele hurtigt, hvilket nemt kan føre til fejl, hvis han glemmer at uploade billedet eller teksten et sted. Så for at Peter undgår sådanne fejl og kan nå sine andre opgaver, kontakter han Unique Pinetree. De har lige den passende løsning til Peter, som fungerer således. Peter har fået en ændring til et produktbillede. Han logger på MediaServer og erstatter det gamle billede med det nye. Og billedet er opdateret. Via Media Organizer har alle i hele virksomheden adgang til det aktuelle billede. Alle steder, hvor billedet bliver brugt, såsom i InDesign, PowerPoint, Word, websites, webshop, PDF'er, tablets eller mobilsites, er nu opdateret automatisk. Nu er Peter glad, for han har mere tid til andre opgaver.